Hallo alle sammen. Velkommen tilbage på kanalen. Så spiller vi mere House Flipper og Garden Flipper. Jeg er i gang med at lave lidt ved haven her, som jeg lovede jer, at vi skulle lave den her gang. Så ja, det er bare med at hænge på, du. Så kører vi. Vi smider lige lidt forberedelse til det. Lige her. Og her. Den der skal vi lidt længere tilbage. Kan ikke, det kan nok ikke. Og så kommer der til at mangle lidt der. Det gør vi bagefter så. Skal vi køre for det? Håber I har fået subscribet til kanalen efterhånden. Det vil jeg da i hvert fald, som jeg plejer at sige, sæt mega meget pris på. Så vi kan rykke videre derudad. Vi har masser af money in the bank, så det her, det går nok. Jeg kan godt se, det er lidt det ser lidt dyrt ud, men det er det egentlig ikke. Det er ikke så dyrt, det her. Græs, det går nok. Ikke? Vi skal ikke gå i små sko. Vi hvordan er det nu, jeg gør det her? Det kan jeg ikke huske. Nej, sådan der. Jeg skal bare læse, hvad der står. Så kan man godt. Sådan. Use. Åh nej. Hvis det gik galt. Jeg fik lige trykket forkert, ikke? Nej. Vi køber nogle nye, og vi laver det. Det går nok. Sådan der. Det bliver mega godt, det her. Det er jeg helt sikker på. Jeg kan mærke det. Kan I ikke mærke det? Kan I mærke det good vibe med det nye græs her? Vi ser, om den sådan der. Så smider vi lige en på her. Igen. Der var nogen, der lavede en fejl. Jeg ved ikke, hvem det var. Vi behøver ikke pege fingre, vel? Gør bare lige sådan. Ej, nej. Skræt. Tilbage igen. Vi tager lige en af de små. Så ruller vi lige den på der. Sådan der. Med den. Så bliver der kørt græs. Er det hyggeligt, eller bare hyggeligt? Det er mega hyggeligt. Det tager en krig. Kom nu. Tag den. Så løber du lige tilbage igen. Fortsætter. Ja, du kan godt løbe, jeg ved det. Se hvor du kan. Så kører vi. Det skal nok blive godt det her. Det her tager lige lidt tid. Jeg er med på det. Men nu er jeg færdig med den her rulle her, og så spoler jeg lige en lille bit smule, ikke? Sådan så, at vi ikke kommer til at bruge hele afsnittet på at rulle græs ud. Det er jo knap så sjovt. Så jeg er tilbage lige om et øjeblik. Så skal jeg nok gå altså.
sig til mig, at det vokser, det der. Så er vi tilbage. Og jeg kæmper lige med det sidste her. Nej, jeg skulle have startet med dem her. Ja, det problem oplevede jeg jo så også lige før, hvor jeg bare måtte smide en af rullerne væk. Det var lidt skræmt. Jeg kan næsten ikke have det. Hvorfor vil den ikke bare... bare i mini, kom nu. Sådan der. Hvorfor skal det også blive mørkt? Dårligt set ikke se en bjælde her, man. Men det er nu nok ikke det, der lige var skyld i det her. Skal jeg aldrig være med at give skylden. Nej, hvorfor? Hvorfor tager den ikke sådan noget der? Burde den ikke gøre det? Det synes jeg, den burde. Nu ligger den der skæv på. Okay, det bliver sådan. Så skal vi lige herover tage det sidste. Det har jeg lige glemt, kan jeg se. Men man kunne måske også gøre noget andet herover. Vi kan da bare lave bed nu. Ikke? Så laver vi lige noget andet. End bare lige det samme. Der. Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Se, hvis man nu... Er det... Er det sådan en stor sten af en art? Så er det også... Nej, det var ikke sådan nogle sten. Det var ikke sådan nogle sten. Jeg tænkte, jeg ville bygge sådan et bed med sten rundt om, men det var ikke den slags sten. Det kan man måske ikke få. Bark, det prøver vi, fordi bark er godt til at plante i, tror jeg. Så nu laver vi lige et bed her. Jeg vil det sådan en næsten sjov form. Lige form. Sådan. Ikke sådan. Det kan heller ikke blive 100% lige. Sådan. Det må godt have en form jo. Det er jo et bed. Ej. Det gjorde jeg bare ikke det der. Cancel. Cancel. Hvordan canceler man det der? Skrald, jeg lige fik lavet der. Det kan man ikke. Kan jeg gøre det sådan der? Nej, så kan de tage det der område. Sådan. Nu skal jeg tage så meget. Okay, så må jeg lige... Sådan. Det er også fint. Det er mega fint, der. Bare vende. Så kører vi igen. Det var lidt skrald, ikke? Sådan. Nu bliver det pænere. Alle er glade. Jimmy er glad. Alle er glade. Men jeg ved godt, hvad der ville gøre mig endnu mere glad. Det var, hvis I gad at se kanalen. Og like og subscribe på den. Så bliver jeg altså mega glad. Så skal I se mig, så danser jeg rundt for jer. Så sidder jeg ikke stille mere, så løber jeg bare rundt hele tiden. Det lover jeg. Sådan der. Så er der altså lige blomsterbede her. Det her, det bliver... gå nu væk. Gå nu væk. Sådan. Så skal vi have nogle blomster i, ikke? For det kan man jo ikke kalde det for et blomsterbed.
ikke nogen blomster. Decorations. Og nej, se nu her. Okay. En discovering, vi lige lavede her. Det vidste jeg ikke. Hvad er det her? Nej. Næh. Skal jeg have sådan nogle? Ja. Vi har ikke set disse her. Så lad os dreje den rigtige vej. Okay. Så gør vi det. Sådan der. Skal den stå oven i fliskangen? Det ved jeg ikke rigtig lige. Det må være hårdt at trykke den ned der, tænker jeg. Men okay. Hvis du synes, spil. Eller er det mig, der synes, det er helt forkert? Står de lige? Hvis de står lige, så er det godt. Han står i 1, 2, 3, 1. Hvad står den der? Står næsten 1, 2, 3. De står ikke lige. Jeg synes også, de skal stå længere ude. Jeg synes, de står meget langt inde. Kan stå der? Godt stå der. Sådan der. Og falder jeg over med noget. Jeg har lige sat den. Det er måske derfor, når man ikke lige tænker over, de er der. Så kan man jo ikke gøre så meget. Be right back, dude. Nå, lad os lige få prøvet at få tændt de her lamper her. Så jeg har lige gået tændt lidt der. Sådan. Ja. Men jeg så også, der var nogle andre lamper. Kunne jeg godt lide. Hvor var det nu? Det er måske ikke her. Nå. Ja, hvad gør vi mere med det der blomsterbed? Vi skulle have nogle blomster. Hvor var vi? Der. Dem der. De er mega flotte. Det er lige dem, vi tager. Man skal sikkert grave dem ned, ikke? Eller hvad? Kan I lide, at jeg gør det her, venner? Eller er I bare ligeglade? I er nok mega ligeglade. Skal man grave dem ned, tror jeg? Jeg skal tjekke det. Jeg ved det ikke. Hold to pick up. Det skal man ikke. De skulle bare sidde sådan der. Yes, jeg var lidt bekymret for, at vi skulle til at grave alle de der huller alligevel lidt. Det må jeg jo kende. Men de var ligeglade med det. Så, ja. Men jeg tror, det kunne se godt ud, hvis man lige købte sådan et par stykker. De skal nok graves ned, men dem skal vi ikke have så mange af. Jeg tænker, hvis man nu satte dem ind i midten, ikke? Prøv at se, vildt flot ud. Put in the plant. Sådan der. Så får vi også lige nogle graving skills. Digging skills, tænker jeg. Sådan. Der. Sådan. Se nu der. Giver vi den lige lidt vand. Og de er ligeglade. Det er lidt ærgerligt, ikke? Og godt sådan. Altså. Når nu man gør noget for haven, så synes jeg måske også, at de kunne ligesom sætte pris på det. Men sådan skal det ikke være. Cover the plant. What? Se, du kan det der. Så vander jeg. Sådan. De er bare så ligeglade. Sådan. Og så vander vi. Ikke? Vi er gode til det her. Måske bliver vi også gode YouTuber en dag. Bare lov at håbe. Så. Ned med dig. Sådan. Og det er den sidste. Så er de ligesom blandet, ikke?
Altså, vi kan godt vinde den der havekonkurrence. Jeg er helt sikker på det nu. Skal vi lige købe et eller andet her? Så vi er næsten sikre på at vinde, ikke? Kunne vi godt lide flowerbeds? Det er det, vi lige har lavet. Ja. Skal vi ikke sætte sådan nogle der i os? Det synes jeg lige, vi gør. Vi skal jo ikke grave dem, så vi kunne godt lige... Vi er mega sikre på at vinde her. Kan ikke stå her der. Hop. Det er altså et mega flot blomsterbed. Så man spørger lige mig, ikke? Det gør jeg jo. Jeg kan jo ikke spørge andre. Og hvis ikke I skriver noget, så kan jeg jo ikke vide, om I synes det jo. Det går ikke. Ej. Han ligner... Der er noget. Hvad har vi ellers til haven her? Decorations. Det skal vi have. Vi skal have det der. Vi skal ikke have mini. Vi skal bare have et enkelt. Det kan vi sætte her, hvor græsset ikke er så pænt, ikke? Så kan man ikke se det mere. Det er meget godt. Det er lidt smart. Så skal vi have... Hvad skal vi have? Skal vi ikke have... vi skal... Så vi skal have den der. Er det ikke sådan en, der sidder på væggen, eller skal den bare ned? Ej, den skal også bare ned i jorden. Men det var ikke lige meningen. Så sætter vi den herover, så kan I se... Sådan. Ej, det ser da egentlig meget pænt ud, ikke? Sådan. Så skal vi lige skulpturer. Det er det, vi skal have. Der er de der sten, jeg troede, jeg kunne finde før, som jeg ikke kunne finde. Tag den der. Bær vi lige herned. Der. Sådan. Altså, vi vinder. Seriøst, den der havekonkurrence. Det er et love-agtigt. Næsten. Prøver. Okay. Jeg vil bare sige det. Surface. Så smider vi lige... Single color. Bare mini. Det er det, vi gør. Hvor er det der fuglehus derovre? Ja, så kan man lige... Det skal ikke være sådan... Jeg vil firkantet. Men når jeg ikke synes, det skal være firkantet, så er det firkantet. Se der. Så kan man jo altid plante lidt blomster og sådan noget, hvis man har vildt meget lyst til det, ikke? Sådan. Det er jeg ikke særlig god til det her, det kan I godt se, ikke? Det kan jeg i hvert fald. Det kører ikke rigtig lige på skinner. Lige på skinner. Og det er så skævt, så det i hvert fald ikke er lige. Så det kunne man godt lige sige. Bare kan blive ved. Lige sige. Sådan. Hvad siger I til det? Hvad siger I til det? Tag lige, vi laver lige en til her, fordi nu skal det så lige have en lige kant alligevel, ikke, synes vi? Hvad siger I til det? Er det ikke meget fedt? Nu går jeg så alle andre steder på de der stier, jeg selv lige har lavet, men det her den tekst skal måske lige, det er lidt skrald.
Det gør vi lige sådan. Der. Ej, kom jeg lige til at køre det ind i. Det går nok. Det var der ingen, der så. Ja, du med dine arme. Du er simpelthen så voldsom. Der kunne nok godt være alt muligt andet også, ikke? Men skal vi ikke bare se, hvad vi får for hytten her? Kom. Det synes jeg, vi gør. Lad os se en gang. Vi har alligevel brugt nogen dadler på det her, kan jeg da lige se. Wow. Det er godt. Nå. Hvad er det her? Nå, det var ikke det. Skal lige huske, hvordan det var, jeg gjorde de her ting. Cell house. Der. Vi laver lige et garden, ikke? Og hvad skal vi... Hvor er vi henne? Vi prøver med morderen, så ser vi... Og 66 point. Ny rekord. Sådan. Den er steget med plus 2,5%. Det er da ikke så godt dårligt. Gårligt. Hvad siger vi så? Close på den der, og så... skal vi se. Vi har købt huset for 248.000. Og... Ja, det vil jeg have pengene. Vi kan ikke se, hvad jeg bruger på det nu. Nå. Få der en auction. Vi gør det. Auction. Se en gang. Lige nu har vi mega underskud. Ved hvad? Er jeg slet ikke med? Nej. Vi har et lille overskud. Vi har brugt alt for mange penge. Det skal vi lige lade være med, hva'? Hvad skal hun bruge? Nå, det kan vi ikke nu. Hvis vi piller den af aktionen, så skal vi betale for det. Vi tjener 32.000. Er det ikke bare sådan, ligesom, fordi det er sådan et lille bitte hus, men vi får alligevel. Vi får 7.000 for vores have, og vi har gjort noget ved den. Så på den måde er det jo egentlig meget fedt, selvom at de er ligeglade. Så, men vi har trods alt tjent lidt på at gøre det. Vi kan, hvis jeg kan finde ud af det, ikke? Så kan vi prøve at se, om vi kan presse prisen bare lige lidt. Skal vi prøve det? Det vil vi prøve. Sådan der. Jeg kunne godt finde ud af det, ikke? Så ser vi lige, Jimmy kan mange ting. Jimmy, no stuff. Sådan der. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan få bare 8.000 mere? Hvad skal jeg så trykke på? Skal jeg trykke på det her igen? Så ser vi lige. Hvad siger du? Okay, my loss. Hvad? Nå, hun købte det. Hun køber det. Køber det. Har vi gjort det? Eller hvad? 311. Der. Okay. Så vi tjener noget mere. Vi skal se, hvor står det her? Der. 8.700 står det. Ja. Ved du hvad? Det, den hylde, den er bare din, du. Tillykke med den, siger vi bare. Herfra. Sådan. Vi kan også presse priserne, ikke? Se, jeg er i gang med at male det her. Det var derfor, jeg fandt ud af, at jeg skulle bruge en sticky før. Det snakkede vi om tidligere. Sidste afsnit, tror jeg. Ikke? Så nu skal vi bruge stigen igen. Det har solgt den jo. Er den her? Nej. Nå. Men jeg maler lige. Og så subscriber I, skal vi ikke sige det? Så, og så skriver I lige nogle kommentarer, nogle likes og alt muligt. Lækkert. Hey. Til vi ses igen. Ha' det godt derude. Pas på hinanden. Hej.